Hej, jeg hedder Kaja, og jeg er en af lærerne på kurset Online Matematik C. I den her video vil jeg guide dig lidt rundt i undervisningsrummet, sådan at du bliver klar over, hvordan du arbejder med det. Allerførst så er vi faktisk flere hold og lærere herinde i det her rum, i mit KVUC, og du kan finde ud af, hvem din lærer er, hvis du kender din holdbetegnelse, så har vi hernede en oversigt over hold og lærer. Så for eksempel mine hold, de hedder 73 MAC 219 og 229. Ja, så det var lidt om lærerne. Og kontaktinformationerne, dem finder I herovre i højre side. Så der kan man maile til sin lærer. Så der, hvor det virkelig sker herinde i rummet, altså hvor du finder dine opgaver, det er faktisk her under sektioner. Så klik på åbne sektioner, så ser du de 10 moduler, som Matematik C online består af, altså nummereret fra 0 til 9. Så du skal altså arbejde dig igennem alle de her moduler, før du går til eksamen. Så det handler altså om, når man skal til at arbejde med et modul, så klikker man ind på det. Så nu starter med modul 0. Og så er der lidt information her om, hvad det her modul handler om. Det kan være, der er en lille video, man skal se, og der står noget tekst. Og lige her med modul 0, det handler faktisk om CAS-værktøjet. Det er sådan, du skal bruge et program, et matematikprogram, som hedder TI Inspire. Og det er det, du i det her modul 0, det skal du se at få købt og installeret på din computer. Og der er nogle informationer her om, hvor du kan købe det, og hvordan du kan installere det. Og hvis du får problemer med installationen, så kan du få noget hjælp inde i vores IT-afdeling, enten i Vognværgade 8 eller i Sankt Petri Passage 1. Og du er også velkommen til at komme på workshops, hvor vi kan hjælpe dig. Dem kan jeg lige nævne sidenhen. Du skal aflevere en opgave, og det er også helt generelt i hvert modul, der er en eller flere opgaver, der skal afleveres. Så hvis jeg nu klikker her på aflevering 0A, så er der lidt information igen. Det er nok en god idé i det her modul, at du kigger på noget videointroduktion til TI Inspire, så du bliver rustet til at bruge det. Og hernede, der finder du så selve opgaven. Så når du klikker her, så får du simpelthen opgaveteksten udleveret, altså det du skal lave. Og når du så har besvaret opgaven, jamen så klikker du her på besvar opgave, og så kan du uploade din besvarelse. Så sådan er det i modul 0, og sådan er det i alle moduler. Men lad os lige kigge på et modul mere, modul 1. Modul 0 er jo sådan lidt mere teknisk. Der står igen noget om modulet. Her der kan du se, hvad skal du læse i bogen. Der er jo en lærebog til det her kursus også, og der kan du så se, hvad for nogle sider i lærebogen skal du kigge i, og hvad der for opgaver, og i modul 1 og i de næste mange, mange moduler, så vil der være nogle quizzer. Og de her quizzer, de handler om, eller de foregår i vores læringssystem, som hedder Adaptio. Og Adaptio får du adgang til herover. Så når man klikker herover i Adaptio, så kommer man ind til systemet her, og det består af et antal forløb. Hvert forløb svarer til et modul. Så hvis du arbejder med modul 1, jamen så klikker vi ind i forløb 1. Og det her forløb består af 2 lektioner. Nogle af de andre moduler, der kan der være flere lektioner, men her er der altså 2. Og du skal så arbejde med alle de forløb, eller alle de lektioner, der er her. Så hvis nu jeg klikker ind i det første her, så kan man se, at den starter med en video, som man skal kigge på, og der er faktisk flere videoer. Det kan du se på ikonet her, at det er videoer. Og så på et tidspunkt, så kommer der nogle quizzer. Og quizzerne, hver quiz består af en eller flere spørgsmål, og dem skal du så besvare. Og du kan starte, og du kan tage dem flere gange, hvis ikke du består dem i første omgang. Men humlen er, at du faktisk skal bestå hver af de her quizzer, for at det er en del af din opgave,
det er en del af dit arbejde her på online matematik C. Ja, så den første aflevering i alle modulerne, undtagen den modul 0, det er altså, at man skal lave de quizzer, som nu knytter sig til Adaptio-modulet. Aflevering 1b er så en skriftlig opgave, sådan mere traditionel, et antal opgaver, der skal laves. Og den kan vi også lige klikke os ind på. Så står der lidt mere om, hvad den handler om. Og der er faktisk noget video her til at hjælpe. Og selve opgaveteksten, den finder du hernede i to versioner, enten som PDF eller som Inspire. Og du vælger selv, hvad for en du vil bruge. Men jeg vil da opfordre til at åbne Inspire-versionen, fordi så kan du direkte arbejde videre i det og aflevere din opgave i Inspire, som jo var det her matematikprogram, som du har anskaffet dig i modul 0. Og på samme måde som før, når du har besvaret din opgave, så trykker du her på besvar, og så uploader du din opgavefil. Ja, så det var modulerne, og det er det samme i alle de andre moduler. Så hvis vi lige skal samle op, så i hvert modul skal du læse lidt i lærebogen. Du skal arbejde dig igennem Adaptio, hvor der er videoer og quizzer, som gennemgår alt kernestoffet. Og du skal lave en skriftlig opgave, en sædvanlig skriftlig opgave, og så kan der være en anden opgave også. Det kan være en mundtlig opgave eller noget andet. Så det er sådan, modulerne i store træk er bygget op. Så lad os lige gå tilbage til forsiden og lige kigge. Der var de her workshops, jeg lige nævnte kort. Her i starten af semesteret, der tilbyder vi altid et par workshops, hvor man kan komme ind og få lidt hjælp til at komme i gang. Og det er ligegyldigt, om du kommer til den første eller den anden, de er ens. Så du vælger bare en, forhåbentlig. Hvis ikke du kan komme, så går det nok også. Ja, så er der online-hjælpen. Og hvis man lige klikker her på overskriften, så kommer man ind, hvor man kan tilføje en diskussion. Det vil sige, at man kan stille et spørgsmål. Hvis man har problemer af den ene eller den anden art med matematik eller Inspire, så er der sikkert masser af andre kursister her i rummet, som har det samme problem. Så derfor er det meget bedre, at I stiller spørgsmålene herinde i online-hjælpen, i stedet for kun at maile til sin egen lærer. Så vil vi lære nemlig svare på spørgsmålene så hurtigt vi kan. Og det kan også være, at nogle andre kursister kan hjælpe med til at svare på spørgsmål. Det ville være rigtig fint, hvis vi fik sådan en god online-hjælp, en god levende online-hjælp her på rummet. Ja, der er også nogle materialer, som sagt. Der er en lærebog, som du kan låne, og der er noget bogudlån, hvor jeg linker noget til noget her, hvor du kan se, hvor du kan hente bogen. Hvis du ikke lige kan komme til København, så kan det være, at du kan få en ven eller noget familie til at låne det for dig og sende det. Du får også som sagt brug for et kasseværktøj. Det var i modul 0, det handlede om. Så får du brug for en formelsamling. Og nu scroller jeg lige lidt op, fordi at der er faktisk en formelsamling her. Den skal du downloade og printe. Det vil jeg i hvert fald stærkt opfordre til, at du har den på papir. Det er meget nemmere. Det er et meget bedre værktøj, hvis du kan bladre lidt i den. Ja, så det er sådan set de materialer, der er. Nogle enkelte moduler vil der også være et par ekstra noter, som kan hentes elektronisk. Ja, der er lidt om eksamen, og så er der noget hernede. Der er alt muligt praktiske informationer om bibliotek eller IT-support, altså hvornår kan du komme ind og få hjælp til at installere Inspire, hvis du har problemer med det eller med andre ting. Så klik ind her. Studiekort er også en rigtig god idé. Vi har faktisk også nogle værksteder her, HF-værksteder, hvor du kan få... Nå, det står ikke her, men altså når nu semesteret kommer lidt mere i gang, så vil du her kunne se et skema over værkstederne. Det vil sige, at et værksted det er sådan en lektiecafé, hvor der er tilknyttet nogle matematiklærer på bestemte tidspunkter. Og der vil både være værksted i Vognmagergade 8 og i Sankt Petri Passagen. Ja, der er også noget om eksamen og vejledning, HF, og der er mange gode ting hernede i det sorte område. Ja, så vil jeg bare ønske dig god fornøjelse med kurset.
Vi lærer glæder os til at lære dig at kende.